Hej alle sammen, og velkommen til den her lidt speciel video denne gang. Nu er det ikke bare mig, der rejser. Min datter på 6 år også med. Den er lidt speciel i forhold til, hvad jeg ellers plejer at filme, og hvordan jeg plejer at filme. Men jeg synes ikke, I skulle snydes for den her. Og min datter vil meget gerne have, videoen kom på YouTube. For det gør hendes andre veninder i klassen noget af os. Så derfor er den kommet på, og det man lige skal huske at have i mente, det er, at det her det er sådan mere for at vise andre børn på Lisas alder, hvordan det kan være at rejse. Og det her er en tur til Rhodos med Brage Tours fra Aalborg med Great Dane Airlines. Og ja, nu vil jeg bare prøve at vise jer den her oplevelse, hvordan det har været for os. Er du klar til Rhodos? Ja! Ja! Woohoo! Er du klar til at flyve? Ja! Er du klar til at skal lækker mad? Ja! Er du klar til vandland? Ja! Er du klar til sol? Ja! Og er du klar til is? Ja! Er du klar til slåsejs? Ja! Wow! Jamen, så er vi helt klar, Lisa. Har du din taske klar? Ja! Har du alt det, du skal med? Er det ja! Med? Ja! Okay. Og vil jeg køre for den med, ikke også? Ja! Den holder her. Så vil jeg bare 100% klar. Skal du få den lille bitte bams måske, du skal have med? Den lille bams. Ja, så kan vi kende den, ikke også? Skal du have en lille bams med op i flyveren? Ja. Ja. Så du kan finde en lille sød bams, så. Den skal gå af i din taske, ikke også? Ja. Ja. Det er en lille en, man kan putte med i flyveren. Putte med i flyveren. Skal du blive lidt træt eller sådan noget? Har du den her? Den er for stor, den kan ikke være der i. Men det er en af mine mindste bamser. Er det rigtigt? Ellers... Så er jeg nødt til den. Nå, den var smikket sød. Mm. Så man kan ikke komme med den. Kan man ikke det? Er der sådan en mellemstørrelse? Ja. Og sådan vil jeg finde sådan en. Er du spændt? Ja. Meget spændt? Ja. Ja. Tror du, den er stor flyvemaskine? Nej. Nej. En lille sød en? Ja. Ja. Nok normal. Ja, det tror jeg er rigtigt. Det bliver spændende at se lufthavnen igen. Ja. Tror du, du kan huske den? Ja. Okay, det var godt. Så må vi afsted. Så er vi ved at tænke på. Kan du se det lille alle bag hegnet? Bag lufthavnen igen. Det er vi skal helt ud og holde herude faktisk. Kan jeg godt se på det ene. Hold da. Det er lidt vildt. Der er også lidt pladser der. Er du klar? Ja. Ja. Få lige tasken på ryggen så. Okay. Det er godt. Ej, jeg er helt varm bagpå. Ja, det er jeg også. Det er helt vildt varmt. Det er 31 grader i dag, siger bilen. Jeg er kold, så med vores. Ja, okay. Det var godt. Sidste udgave præsenterer Mads Møller Lauritsen, rejsende med Lovind til København, og det er direkte til gate nummer 3, tak. Meget herovre. Hmm. Ved du hvad? Jeg har faktisk allerede noget til dig. Har noget i tasken? Ja. Hvorfor ser der sådan et lille sæt? Er det et sæt? Ja, ja. Det er der også. Godt lige sæt. Mhm. Det er helt sikkert. Er den god? Ja. Yeah. Hmm. Lars, det er jeg først. Brugte du sådan en? Skal vi have det med? Ja. Det ser godt nok flot ud.
Vi skal ind ad trappen bagved, Lisa. Bagerste trappe. Er du klar nu? Ja! Ja! Mega spændende, hva'? Godt fly, hva'? Hvad er det her, vi skal vende? Alt er flyet spændtuar. Alt elektronisk udstyr, det skal enten være slukket eller sat på flytilstand på nuværende tidspunkt. Om et år. Så behagelig at være lydtur med os. Jeg vender tilbage til jer igen, når vi kommer op på skruesfolde med opdatering af ankomsttid og vejr og lidt område med pinder os. Endnu en gang, hjertelig velkommen ombord, så ønsker jeg altså en rigtig god tur. Tak. Kan du se noget derude, Lisa? Et fly, der vil lidt. Ja, der vil lidt. Åh, der var lige det bitte. Der er også et, der vil ringe, kan jeg se. Ja, det kan jeg også. Nu kører det trappen, ikke? Hvad for noget? Trappen, det gik op ad den. Kørte de lidt nu? Ja, det kan. Kan du mærke det? Ja. Nu skal vi bare have fat i vores kuffer, det også.
klar til busturen? Ja. Yeah. Er det en flot bus? Så vent bare. Jeg skal også lige komme ud. Nej, nu er jeg i. Ja, ja, ja. Så. Nej, vi er ved nu, er vi her i hvert fald. Det er dejligt. Får du også tæt? Ja. Nå, hård tur, ikke også? Så går du bare ned af. Oh, lige så her. Ja. Dernede af. Super godt, Lisa. Er du klar, Lisa? Ja. Ja. Har du hørt, det er fest, han? Ja. Må jeg lige se din dansemus? Åh ja. Skal du bruge det? Godt, der er mange ting, man kan prøve her. Wow. Oh, hvad laver den der? Ja. Hvor den her vej, ja. God idé. Så skal vi gå over forbi springvandet med flamingoen, ikke? Ja. God idé. Ja. Her er vi så. Er det her? Her er noget med flamingoen. Wow. Skal det skifte farve? Er det ikke smukt? Og det var så det. Ja, her er det restauranten, der vi skal spise morgenmad. Så skal vi den her vej. Ja. Og det her er første aften på hele hotellet. Ja, det er første aften. Vi er lige kommet, ikke også? Ja, vi er. Ja. Se her. Så nu kan første aften. Og vi har alt. Men vi skal jo bo en ved os. Ja. Kan du fortælle, hvad der er her, Lisa? Rutsjebaner. Mm. Hold da. Ja, ja. Her er det super sådan. Okay. Åh, ja. Du er ikke for... Det ser godt ud, Alice. Og så kommer man hen til bare sådan en almindelig pool, der er helt frit. Ja, den ser også lækker ud, hva'? Og... Og på under så er nogle der med en kæmpe stor svømplante. Mm-hmm. Så skal vi op her. Så skal vi op til vores hotelværelse. Ja, det er sagt, ja. Kan du lige fortælle, hvor vi er henne? Ja, vi er på Rodos. Ja. Skal du lige vise turen rundt her? Ja. Ved du hvad? Skal du styre kameraet? Okay. Her er vores seng, og her er alle vores ting. Her er badeværelset. Skal jeg tænde lyset? Og man skal gå lige så stille rundt, så kan man bedre nå at se det hele. Mm. Filme skab. Her er der et skab. Fortæl alt det, du ser, når du filmer det. Her er også nogle ting. Ja, det er dine ting, ikke også? Ja, det er mine ting. Mm. Og så herovre, her har vi to stole og et lille bord, hvor vi har nogle ting. Ja, skal vi fylde dem ud på altanen? Og så har vi en seng herude. Du bobber, og jeg fik det på kameraet. Er den god? Mm. Mm.
Ja, du har lavet vandaerobic i dag, ikke også? Ja, det har jeg. Ja. Det er det lysende, ja. Det er lysshow om aftenen, ikke også? Ja. Det her er en fisk. Og det er to fisk, og så pomfritter, og så pasta med. Jeg har fået pasta med ost på, ikke også? Jeg har fået noget kris og noget kartoffel. Jeg har fået Fanta, du har fået appelsinjuice, ikke også? Ja. Smager det godt? En god is, Lisa. Tegn rundt om de røde insekter med prikker. Det er alle Maria. Og så skal man ringe om alle Maria, der er. Og det kan i hvert fald. Okay, Lisa. Hvad er du spiser i dag? Jeg spiser sådan noget kylling. Og så er der sådan... Jeg tror, det er gris, det der. Er det sådan noget... Kødmål. Ja. Kødmål og broccoli. Ja. Ja. Hvad har du fået at drikke i dag? Ja. Og jeg har fået næsten det samme. Den er rigtig. Og det smager dejligt, ikke også? Ja. Yep. Kagecreme? Ja. Ja. Og den her smager af jordbær. Okay. Er de gode? Mm. Ja. Så du skal lidt citron. Hvor mange stjerner giver du dem? 20 og 20. Hvor meget siger du? 20 og 20. Okay. Det lyder meget godt. De er virkelig gode. De er virkelig gode. Okay. Og nu er vi kommet hen på legepladsen. Så nu skal vi lege. Ja. Det kan lidt. Ikke særlig meget. Så tager vi det ind. Barbehuset. Gør det ikke. Sådan. Er du klar til min disco? Ja. Ja. Men der er ikke nogen endnu. Hvad siger du? Ja. Der er ikke nogen endnu, vel? Vi starter lidt med. Hvad er det så?
er gode, hva'? Og vi alle tre, skal du svømme over til den anden side? Over til den anden side? Er du ikke den hurtigste? Og der er en pige bagved dig. Skal vi... Hvad vej skal vi? Den vej? Okay. Guldfar. Du er god. Kan jeg trække dig hele vejen? Skal jeg lige filme under vandet? Under? Ja. Du svømmer, så filmer jeg. Skal jeg gå ind under først? Er du klar? Så er klar. Se mig. Okay. Lad os rolle med vandet. Du er super fjollet i dag, hva'? Okay. Her fuglen så igen. Nu har de lige lukket på grund af det, så sent om aftenen. Mm. Og så lyser der også tændt til sent der. Skal jeg lige filme det? Ja. Se, det er lys. Og det er så på grund af, at det er rigtig aften, så er det tændt. Og så kan man også se månen. Det er så sent. Ja, man kan faktisk se månen, ja. Det er rigtigt. Det er så sent her i aften. Og der er så tydeligt mørkt her på skolen, her midt på sommeren. At ja, det er rigtig hyggeligt og sådan noget, når man er her. Ja. Så har vi. Så er nogen deroppe og danse. Man kan sgu ikke. Ja. Og der er børnedisco lige til. Skal du prøve børnedisco? Ja. Kom nu herover. Okay. Prøv at vente. Så. Kan du åbne døren ud til terrassen? Kan du vise mig hen til børneklubben? Ja? Det er børneklubben, er jeg godt? Skal jeg lige filme ind?
Det er vist lukket for i dag, ikke også? Der er åbent fra 10 til 12 og fra 3 til 5, tror jeg nok, det er. Skal du hen og vise mig spillemaskinerne så, Lisa? Ja. Jeg tror ikke, vi skal prøve dem, men vi kan lige se dem. Det er det her, vi kan få pizza og cola og øl og vin og kaffe og is. Ikke også? På nogle bestemte tidspunkter af dagen. Du kan bedst lide vaniljeisen? Okay. Foran hotellet her. De har ikke lige fået startet springvandet endnu. Der er ikke så meget andet at se her. Det er bare flot. Der er bjerge og sådan noget. Vi var ved at prøve at gå en tur i går. Der er ikke noget, man skal køre, hvis man skal hen bare til nærmeste butikker. Jeg tror, der er sådan en gammel olivenplantage inden de byggede hotellet her. Fordi så hun kan ikke komme ud nu. Så der bliver ledig, ikke også? Fuld fart!
Silva. Du kan få meget mere fart på, end jeg kan. Det er det vigtigste, ja. Du er blevet tørstig og sulten, ikke også? Ja, allermest sulten. Allermest sulten. Hvad var ham guiden, han sagde, der var herinde? Hvor man kunne få mad? En burgerkip. Ja, en burgerkip, ja. Det er rigtigt. Er du ved at være træt nu? Hvad er vi venter på nu? Mad. Ja, venter på vores burgerkip-mad, ikke også? Det er lidt spændende, ikke også? Se, jeg tror aldrig, vi har prøvet en børnemenu på bøgen. Har vi det? Vi siger, der er jo ikke noget legetøj, siger hun. Men vi må prøve at se, hvad det er for noget. Men du kunne få den med nuggets, sagde hun. Så der kommer nuggets og pomfritter. Yeah.
Så jeg kører tilbage til Danmark. Ja, det var det.